Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi simpelthen sådan en challenge ind i Solid Gold, som jeg tænkte, det kunne være meget sjovt. Jeg har lavet sådan et hjul, som I ser i videoen, og I kan også se det på thumbnailet. Jeg har ikke lavet det. Jeg har fundet en hjemmeside, og så indtastet nogle data, og så står der sådan nogle forskellige ting. Så det er alle våbne, der er i Solid Gold, og så spinder man hver især, og så de våben lander på, det er så det, man får. Først der spandt vi tre gange hver, så vi fik tre våben, så kunne man så risikere, at man spandt den samme to gange. Spændet, hvad vi kan hedder, lige meget. Så får man så bare kun to våben, det er jo heldigt. Og når man så vandt et game, så sagde vi to våben. Og så når så vandt et game mere, så blev det et våben. Og hvis vi døde op spawn, så fortsatte vi med de samme våben. Så derfor kan det godt være, at vi har spillet rigtig meget. Så der er nok nogle af dem, jeg har klippet fra. Så ja, yeah. Er det det? Jo, så blev vi enige om til sidst. Fordi dengang, til sidst var det bare mig og Saki, der var tilbage i Orderly Squads. Så vi rollede, vi fik sådan et par rolls, og så fik vi combat'en begge to, og så blev vi enige om, vi bliver bare på combat'en, og så fortsætter med den, indtil det så ender med, ja, om man går galt, eller hvad fanden det gør. Og så bruger vi kun den, fordi det er sådan et våben, det kan bruges lidt til det hele. Det er stadig ikke lige så strong, som det var engang, fordi pumpen, det var ikke medspillet dengang. Men vi blev domineret, og det gik også godt nogle gange, så ja. Jeg har snakket rigtig meget, men det er fordi, jeg skal lige forklare det hele. Jeg tror, I forstår det hele nu. Så lad os bare komme i gang. Abonner gerne på kanalen og like videoen, hvis I ikke har gjort det. Ja, lad os komme i gang. Det har jeg sagt to gange nu. Lige meget. Ja. Go, go, go. Første spin. 3, 2, 1, spin. Aha. Det blev en eagle. Der får jeg en SCAR, eller en assault rifle. Jeg fik pin 9. Jeg fik også en assault rifle. Ja, den er ikke dum. Og andet spin. Jeg trykker i bare. Hvad spinner den, når der er, at det skal klikke eller andet først? Du skal bare trykke på navnet. Okay. Så spændte den igen. Nu har jeg så lige spundet. Der fik jeg en combat shotgun. For helvede. Jamen, jeg troede jo... Ja, det bliver sådan en pistol. Da... Det er en funding. Det går lidt rigged indtil videre. Og sidste spænd. Og en pind. Okay, jeg har godt under. Jeg har... Oh my god, det har lige lort. Jeg har vundet. Det, måske tror du, det er rigged, men jeg har en combat, en SCAR og en P90, så... What the fuck? Du har sendt os kønne fede siden. God start, god start. Har der hejsken? Nå. Nej, men det er der shoppen? Nå, det har jeg ikke, nej. Ej, det er da sige det. Jeg troede, det var et kønneskin. Nej, men jeg kan godt lide lidt, men det mener for mig. Jeg har allerede et hejskin. Det er jo mega fedt! Men det er en på Twitter, der har lavet det. Som faktisk hedder Sharktoofs. Så det er lige hans eget skin, han har forladet der. Det er smart. What? Dominert. Okay. Den. Jeg føler, man respawner meget hurtigt, man plejer, ikke? Jeg fik et achievement på respawn. Åh, sådan. 132. That's a lot of damage. Der er en lille der. Der er en her. Det var ham. Han er kaldet. Nok. En mere, der kommer op. Ja. Det er hejskin. Han er ramt. Han er ramt 100. Jakku. Det er ikke hejskin. Han er nok. Ramt 120. Nok. Da-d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 a
Og så den der piger og bakken bagved. Han prøver over. Oh, okay. Eftem! Oh fuck. Lad være med en shotgun. Ramte ikke. Øj, nå er den ene her. Ej, vi skulle nogen. Andre ude i stormen. Ej, hvorfor, hvad laver de ude i stormen nu? Han står meget stille, ham der. Nå, øj, den er smart, den der. Det er det. Det er lige her. Drenge. Au! Masser af liv. Rolig. Oh, hang on. Oh, ramt. Nej! Det var så close. 3, 2, 1, spin! Jeg får en skar. Yes! Jeg får en skar igen. Jeg fik en pump. Jeg fik hunting. Ja, så er der en ny countdown. Det er Isco. 3, 2, 1, nu! Oh, ja. En taktiket af jer, det er noget. Tag shotgun. Proximity launch. Den er ikke dum. 3, 2, 1, nu! Jeg får den samme to gange. Det gør jeg også. Kom her.
Altså, så er det jo enten, at man siger, at man får et respin, eller så skal man bare stikke med to, fordi man er uheldig. Nej, vi stikker med to, man er uheldig. Ja. Det er bad luck. Så. Det er sådan nogle fede... Ja. Yeah. Det er også lidt fedt skin. Problemet er bare halen. Nej, man kan den kan, den kan, du kan tage halen af på pigen. For drengen, der han har ikke nogen hale. Det er nettestyle. Så er den måske ikke dum. Nej. Der er en hale. Ja, det kan, det, den er så taget af. Så hvis du går og kigger efter halen, så er den der ikke. Så går du faktisk bare og kigger på røven. Dun, dun. Det var halen, jeg kiggede på i Spark. Dun, dun. Dun, dun, dun. Så siger nej nok ikke. Sikker. Jeg tror, det er det, alle hejer siger. Det var så heldigt, at vi blev jagtet af koldt vejr, og vi løb ind i samme sted. Ja, det var... Det var lort. Mig og Frank blev i samme sted. Jamen, folk opdager mig ikke. Nej. Jeg er lidt for snige i sig her, faktisk. Ja, der er ikke noget ekstra. Ej, nej. Ikke om, ej vel. Åh for. Jeg er ikke om der. Jeg har nogen med. Har han bedre shotgun end mig? What the fuck? Domineret. Og så. Yeah. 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 Det er når det virkelig dør af spawn. Jeg får en bedre game end det der. Ja. Jeg vil gerne skrive. Så må vi lige clutch op. Ja, han skal allerede. Han har 13 HP. Han død. Altså, der er to nede på mig. Jeg går på lidt siden. Så kom ja, du på! Ja, velkommen! Hej, Pipse. Jeg følte, vi var langt væk. Det var vi også. Vi var meget langt væk. Jeg tror, den kan holde sig på vandet, den her vente. Der er boys. Okay. Angreb! Ja, han. Han har ham. Han er nok. Ja, jeg er nok en. Han er meget liv. Oh, jeg har ikke mit tag frem. Åh, oh, en her. Big shotgun. Han kommer ind, han kommer ind. Åh, oh, han står inde i... Oh. Okay, han kiggede ikke på mig der. Hvordan dræbte han? Ja, det giver ingen mening. Han kiggede sgu den anden vej. Han kiggede den anden vej. Oh, okay. Fair nok. We have to spin. Det er jo heldigt. Men det var en god en, så vi siger, den tæller ikke. Ja, sådan. Nu! Hunting rifle. Ja, okay, jeg tæller aldrig igen. Nej, lige. Hvad var, de to gode, I fik? P9. Bowl sniper. Nej, ikke P9. 3, 2, 1, roll! Take air. Åh, hvorfor får jeg sådan lort? 3, 2, 1. Oh my! Åh, det er lort, det her. Nå, det er sådan, det godt. Okay, jeg fik RPG. Infantry RPG. Ja, yeah. Vi kommer til at spørge sådan de RPG'er, for sådan en fik jeg også. Wow, wow. Fanget. Fanget. Det er mit bur i zoologisk have, det her. Ej, jeg skal have vand, jo. Jeg skal drukne. Ej, jeg skal drukne. Ej, det er... Ej, det... Ah. Det går godt, det drukner der, på den. Det går rigtig godt. Tech, AR her? Den må jeg bruge, ja. Eller det? 90. Nej, det er ikke godt. Eller den samme. De ligner rent vejen anden. De er begge to lange og tynde. Ja, hvor er det her? Jeg kan ikke... Det er altså ikke fedt at kun have en RPG på det. Åh, oh, jo. Nej, det er rimelig fedt at have en våben. Det er faktisk rigtigt. Kan du lade mig ikke spoke på den RPG der? Og lade mig ikke grief mig også. Åh, oh, kæmpe laser. World Cup skin er skadet. Væk med dig, så ikke. Åh, han er lost. Det er HP. Oha, det var godt. Det har jeg så også nu. Man har 150. Han er lost. Oh. Så det er mig, du griefer hele tiden. Jeg ved ikke, om du er klar over det. Fucking bitch. Der er masser af minis, der er også en holdning. Jeg skal bruge rockets. Jeg har ingen rockets. Og du har heller ikke fået nogen af mig, hvis det var. Du har ikke lavet noget grease mig i den fight der.
Åh, oh, der er fireflies. Det står måske ikke på det bole. Det er jo utility. Du kan collecte lige her. Der er no way, jeg ikke laver et trickshot på den her. Så bygger han. Han på en... det var ikke meningen. Der ramte han simpelthen fireflies. Det går, vi skal lige have fireflies fra mig. Han er ramt med fireflies. Han er ramt hvid. Han død. Det var kæmpe worth at bruge min fireflies på det der. Rammer mig ikke. Åh, jeg rammer selv. Au. Lykke om. Dun. Jeg har ikke nogen shotgun, jeg ved ikke, hvad jeg tænker på her. Faktisk. Han har ramt 80, han har ramt 120. Godt, han one pommer mig. Han one pommer mig. Ramt igen. Nice. Der er ingen shotgun, det er lidt akavet det her. Han er pakket sig selv. Hvorfor er det, jeg skal løbe på det? Tag mig, tak. Løb! Han er på mig. Oh shit, nej! What, han har mange match. Han er under mig. Er han combat måske lidt mere strong? Nej. Den vej. Hvorfor er det den der, vi vinder? Mest scuffed loadout, alle sammen. Fair nok. Vi fejlede heller ikke særlig meget her, vi var langsomme. Ja, yeah, true. Vi skal lige have et hot game. Ja. Yeah. Men er vi nede på 2 nu? Ja, det tænker jeg. Klar? Nej. Nå. Nej. Ja. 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 3, 2, 1, spin! Hunting rifle igen. Åh, nej. Det er faktisk ikke et dumt våben, men det er kritisk, at du kalder det en burst AR, når det hedder en AUG. Den hedder burst assault rifle. Ja, det ved det jeg godt. Det hedder ikke en burst assault rifle. Det hedder, det hedder den ind i spillet, men okay. Jeg fik RPG igen. Ja, har du skrevet Deagle eller Hand Cannon? Jeg har skrevet Deagle. Det er sådan en god blanding af det hele. Det er... Har du skrevet P90 eller hvad? Ja, okay, hold kæft. Vi 3, 2, 1, roll igen. Okay, pump. Det er fint. Ej. Nej, nu lukte det. RPG og AUG, du. Jeg har RPG og combat. Jeg har pump og hunting rifle. Der er også en XP-coin herovre, og der er også en person. Så der er håb... Burst eller noget, når vi giver det hus her. Der er muligheden, at jeg spottede, at jeg havde fik en lama. Så jeg lovede sig lige væk. Der er en proximity her. Ja, har du dem der bimser? Kan det dem, der jagtede mig? Finder på det hus her. Og man ved, hvor han har en shotgun. Fordi sådan en type er han. Sådan en normal type. Lovensteden lige. Han lovensted. Du vil skræmme dem. Ja, også to AUG'er så. Det forstår man godt. Øj, han løb ind i min 8. Der skulle jeg måske kaste 2, det er lidt ærgerligt. Han er skaldet. Nice. Der er en AUG mere, sikkert, hvis... Og en RPG. Yeah! RPG! Ja, han står ret meget FK'er, om det gør han, ikke? Altså, rykker han sig der. Hvad er det for et tidspunkt, rykker sig på, mate? Hvorfor? Jeg nokkede en. Kom ind, hvordan. Der er en nede i mig. Der bliver laser derfra. Der kunne jeg ikke. Hvorfor kunne jeg ikke bygge et tag der? 1, 2, 1, go! Tag, yes! Pump! Tag af jer! Vi crashed! Der kom den igen. Helt sniper. 3, 2, 1, go! Godt bygget. Han kommer herud. Gunner! Jeg har ikke noget... Han har skjold. Selvfølgelig han skjold. Han var cracked. Ja! Knocket en. Han død. Det er nok. Det er en skjælp. Nej, så er godt, han er det. En god. Han har en bomb. Han er en one-pump mig. Jeg har ramt 100 ned. Det synes jeg, jeg vil one-pump hele tiden. Sikkert med 20. Han døde ham her. Oh my god, der er flere. Ja, der er virkelig mange. 8. 6. Ham er en laser. Han er dø. Jeg kan våbne frem til mig, inden jeg smidte der. Ja, det kunne jeg selv gøre. Det er vist nok bare en taggy. Ja, du kan få en taggy af mig, fordi du kan andet. Ja, det er nok bedre brugt på dig. Nej. Så er der ikke noget. Nej, det... Hvad har du ellers kunnet?
Jeg har 2 P90s, så jeg kan finde det. Jeg kan sagtens på kort afstand. Ja. Jeg har fået en helisniper. Okay. Godt tag af jer. Okay, perfekt. Her er min box. Er du pikket til 2 gange? Hej da! Ja da! Så er det kun ét våben. Så tak fordi I er med på den her video. Åh, hvis jeg roller RPG, så går jeg op. Åh, ja. Jeg har navn til den her. Smutter du? Wow. Jeg har navn til den her. Ej, Vimse, hvad er det for noget? Ja, typisk sted lige at få en aftale, når vi lige skal til det allerbedste. Vi har masser af gode games. Nå, I kan bare køre videre. Okay. En. Nu. Kom nu. Pistol. Nej. Nej. Noget siger mig, at i det her, at der skal, hvis vi dør off spawn, så skal vi nok reroll. What? Du tænker ikke, at vi kommer til at vinde med det? Nej, det tror jeg, nej, det er noget siger mig, det gør vi ikke. Åh. Du er pessimist. Det er min RPG, hva? Det kan jeg godt se. Har du en RPG? Ja. Ja. Hvis jeg ikke kommer til at dræbe mig selv i det her game, så ved jeg ikke, hvad der sker. Jeg kan mærke, at jeg har fået en holdning ud første keys. Jeg kan mærke, at jeg har fået en deal ud første keys, men jeg skal bruge en pistol, så det er det. Jeg kan mærke, at jeg får en combat ud af første kiste, så lige når det er en håndling, så bliver jeg glad, så bliver jeg trist, og så dør jeg. Brug den, eller må man ikke bruge den? Det må du godt. Jeg fik en RPG i første kiste! Yeah! Jeg kaldte det, jeg fik en deagle! Åh. Jeg har fået en håndling. Åh, hvad er det en pistol? Er det en deagle mere? En håndling over, hvor du kunne bruge. En pistol. Frenzy, det er det bedste sted på mappet. Ikke have noget våben. Er det en pistol? Det er en pistol! Yes! Jeg tror også, jeg skal have fat i en harpoon. Okay, han har... Ja, selvfølgelig har han en shotgun. Hvorfor har han en shotgun? Er der også en fra den indenfor køn? En nok. Nej, yes. Der er 2 på køn. Kom. Han er low. 1 HP. Lige den nok, ja. Vi ramte, han død. Ja. Jo. Han er ramt for 50 skjold. Han healer, ja. Det får han ikke lov til. Jo, det gør det måske. Der er flere nu. Det har jeg ikke. Altså, det er fint, at der er én. Men... Må jeg ikke lade med, at jeg tæller. Åh, jeg skaldede ham ellers. Nej. 2, 1, spin. Pump! P90. Nej, pistol. Og hvor mange pistoler er det rigtige antal? Jeg havde 3. Det er også et godt antal. No balls. Ja, healing. Man behøver ikke healing i det her, man tager ikke så meget skade. Så. Vi skal tage agency. Oh shit, okay. Har du vundt? Ja, man, hold op. Han skal bare ind. Det er sgu dealer, friller. Ja. Så ved man altså, det ikke er for sjov. Ja. Ja, der kommer ikke, der glemte jeg lige at skifte scene. Der fik jeg deagle. Jeg fik pistol. Det kan vi gøre lidt til en counter mere. Ja, den tager det så, der var ingen. Jeg kunne ikke skifte scene. Nej, det er også det. Nej, det er det. Det er det. 3, 2, 1, nu. Tag AR. Okay. Okay, den er vundet, kan ja, okay. Minus 12. Der er sikkert nogle af dem der kiser, der er gravet ned. Der er de. Jeg sagde det jo! De var bare gravet ned. Han er skaldet ham, jo. Det var med andre koppe, det er bange. Jamen han er ikke nok, han er nok. Der er også en i en buskud vandet. Okay, jeg føler sig lige ham, ja. Mange. Jeg tror måske næsten alle de sidste der. Ja, jeg tæller en box. Ja, same. Han løber med ham. Nok en her. Nok. Jeg tror, der sidder en i huset her. Okay. Holder en på mig også. Men kom der. Du prøver at komme op. Har du et eller andet, du kan komme væk med? Nope. Prøv at svømme. Fuck! Han healer nu dog. Gen på en måde. Ja, det var helt lort. Ah, det er ikke optimalt våben, det her. Ej, det er også det tavligt, der lige sidder og holder og venter på os. Hehehe, jo. 1, 2, 1, go! Kom nu, man er godt. Pistol. Infantry, I'm so bugged. Er det en re? Ja, det er en re. Ja, det er den tæller ikke. Kønne, tæller. 3, 2, 1, go. Combat. Hunting. Pistol. Men det er fint. Yeah. Han har punet. Han har dobbelt harpunet. Wow. Hvor længe er din combat? Jeg synes også, den er næsten snyd, når du har en combat. Ja, det er også lidt sjovt at lige have punkt folk. Ja,
Det er også sjovt at spille med alle de andre våben, som er sjovere end fucking one weapon challenge. Ja, true. Hvordan? Ja, han spleefede mig. Wow. Og når han er sket, oh, han skal bare ind med den der PG. Åh, fuck. En har 20 HV. Der er jeg så også. Han bliver skudt i ryggen også. Den vil du bokse dig. Det kan jeg ikke, han er på min uge. Han nok. Der er ikke en match, eller hvad? Hvorfor kan den ikke bygge der? Nej, jeg prøver at sætte den væk, jeg ved ikke hvor længe. Men det gad den åbenbart ikke. Jeg synes, den her gang, der har vi tre rolls der. Okay. Det er en god plan. Ja. Man må vælge en af de tre rolls. Ja. Man får en, og man så siger, at man roller videre, så kan man ikke få den igen. Okay. Altså, så skal man... Han vil så snipe der. Så det er sådan, hvis... Så der er en chance for, at man får noget, der er dårligere, men der er også en stor chance for, at man får noget, der er bedre. Der er ikke nogen kommer, det er bare det. Proximity launcher. Jeg er glad for, at vi har et roll mere. Jeg er lidt i tvivl. Proximity launcher, den er god. Tekstilig er jeg... Tager man videre på den, eller? Man tager videre, Isco. Okay. Hvad med proximity launcher? Hvad siger du på den? Det... Den er på nippet, men altså, der er både skar, der er mange ting, der er bedre end proximity. Okay, jeg tager hjem, ja. Der er mange ting, der er dårligere. Det er der. Okay. Tager vi alle sammen videre? Ja. Fint. Roll nummer 2. Go. Infantry, jeg er i tvivl. Jeg fik en deal. Åh, holder jeg på infantry? Jeg har stadig prøvet at få en combat. Jeg går igen. Jeg går også igen. Jeg har en A, og jeg bliver. Okay. Go. Jeg kan mærke, at jeg fucker det nu. Roll nummer combat. 3. Go, fuck dig, kunde. Ja, combat! Det er the one, det her. Det er the one. Og der kan vi godt lukke den her hjul, for vi kommer ikke til at skifte. Nu bliver det. Nej, det er nok. Selv hvis vi dør og spår nu, vi skifter aldrig igen. Nej. Okay, jeg bliver nødt til at kigge på mine stats efter det her med, hvor mange kister jeg har åbnet. Nogle af jer har også smadret nogen, selvfølgelig tæller ikke. Men... RPG. Kiste mere. Place. Fuck you. Der er en kiste. Fuck you. Fuck, der er folk her. Hvorfor er der folk her? Der er mange våben, de er rebootet lige. Det kan godt være, de kommer tilbage igen. Jeg er lidt bange for, at de har nogen til at komme tilbage. Ja, men jeg kommer med jer, fordi der var en herovre. Der er no way, der kan komme der. En infantry, what the... Er det en infantry, der kan komme der? Oh fuck, jeg vil læse det rundt. Nej, lad nu være, jeg har ikke noget... Mate, lad nu være. Det er kun den der er inde dog. Er den ved at recharge? Der er nogle flere, der er døde derovre. Den er ved at recharge. Kom. Er der en lige uden foran her? Ja. Oh shit, jeg tror det er en combat. Det er en combat. Giv mig den. Fik den. Okay, jeg har ikke nogen. Ham der ovenover mig, han vi er lige gode venner, ikke? Han er launch her. Fuck, han viser her. Hvorfor kigger du her, ved? Prøv bare at løbe, han er... Oh my god, det kan være ikke launch efter ham her. Og der er ikke en ekstra combat her eller så. Ja. Ramte en med nade. Ramte to med nade, tror jeg. Ah, det er hvad, det er chancen for, at der ikke er en fucking combat. Så mister jeg mit... Men var det også uheldigt, at vi ikke finder våben før det her, altså? Der var 10 tilbage eller noget. Okay, men der er no way, vi finder en combat nu. Ej, det kan simpelthen ikke. Infantry er deroppe. Fryder alle de vanlige... Ja da! Første kiste! Okay. Nice! Hush! Ja da! Yes! God loot og kønne gaming! Huh! Jamen, hvor godt der er, fuck! Åh, oh, fuck! Lige på min box. Kom, hold den min box! Hvorfor er de bare glidt sig igennem ind i min box hele tiden? Det er anden gang i det game her. Ej, hunting fucking hell. Det er altså bare kæmpe troll. Ja. Nice. Okay, en til. Ja. Watch, at de får fod sig. Jeg vil ikke klage, hvis du gjorde. Peace. Jeg fik en. Skide godt. Let's go. Ligesom min egen båd. Jeg sidder fast i min egen båd. Kom bagfra med sniper. Lige og giver os en båd. Det er... Ja, det er ekstra sjovt her. Ja, det går, hvad vi skal...
Lige pas lidt på, ja. Skaldet her, nok. Det er så sådan her. Der er en, der hopper på crashpads. Han er prøvet lovende. Han er hvid. Ja, det kan jeg bare. Han døde sammen. Let's go. Er der en helikopter? Jeg kan bruge crashpads på. Mørket en. Og bare første. Han ligger i min boks. Lige der med det. Prøv lige at pile. Han er skaldet ham nok. Skaldet. Nok. Respekt. Jeg tror, det er lovende. Åh, de rammer mig igen! Nej, hvad? Vi er skaldet her. Ja, jeg blev ramt igen. Yep. Ja, hvor rammer de mig igen? Oh my fucking god. Jeg er blevet født. De rammer to gange igen min egen væg. De er bare rød. Det er det. Jamen en. Og den anden er løb. Jeg har været en verden 1-1 på mig, det. Men det var not today. Nope. Men oh my god. Okay, jeg bliver bare laseret af folk i dag, altså. Jamen, der er tre, er det ikke? Jo. Oh, jeg har det andet hold, der skyder for mig. Nej, hvorfor kan I ikke sige skyder for de andre? Boom. Hvorfor skulle de også lige skyde efter mig i det andet hold? Det var da ikke her. Skulle jeg bare... Jeg ved ikke engang, om jeg blev sniped i siden, eller om jeg bare blev total controlleret. Jeg er nået på den her båd her. Ja. Det er sådan en lille... Jeg føler, den er et nyt sted hele tiden. Jeg ligger der for den anden dag, så kunne jeg ikke finde den. Men der er det måske der drop på. Og en masse kister. Og en combat i første kiste. Yeet. Oh my god, det er godt. Køn. Det er en rigtig god båd, det her. Og der er en combat, de droppede os. Holy shit. Det er en kongebåd, det her. Jeg havde reporter dig. Ja, det er en kongebåd, det her. Det er det, hele tiden sagt. Oh my god, okay, en one bomb. Han er skaldet. Okay, gør det sammen med mig. What the fuck? Han er cracked. Men han er... What the fuck? Han byder engang, han er bange. Okay, han har været en bestemme om det. Han byggede ikke engang, han var... What the fuck? I'm gonna hit just. Der var 196 eller sådan noget. What? En skaldet. Knocked. Where are you at, my friend? Jeg sidder i den bakken her. Low, low, low. Der var 34 i hovedet. Oh. Andre skud efter mig også. Åh, skulle aldrig have ledet på. Jeg var kommet lige ned på minus. Okay. Han er skaldet, et HP, han død. Og andre der bare står. Hvorfor er det folk lige kigger sådan? Har vi set op? Wow! Det er altid den fucking bak der, den hedder jeg altså. Ja, den er på meget den bak der. Så fjern den. Jeg skulle lige sige, der er en big chest, men det er jo solid gold, så. Ja. Jeg blev sådan lidt allerførst i game. Oh fuck. Ja. Spammer rainbow mig. Ja, jeg skyder for de andre, det skyder jeg. Det er en lille lortsted, vi står her. Ja, vi skal prøve at holde os væk, måske. Prøve at holde os væk. Og jeg blev ramt igen. Oh my fucking god. Jeg føler, at vi bliver sandwich alle hold. Og det er jeg ikke lige glad for. Ja, det er det også. Nej, det er nogen. Oh my fucking god, det er ikke. Åh oh, nej, jeg er nemlig med min folk. Nu er vi færdig igen. Er der max altid? Er nok. Inden her? Herovre er vi lidt. Næsten, tror jeg. Ja, lige på kanten. Jeg går, vi skal extende det en gang mere. Oh, det var okay. Det var ikke dig, der var det. Det var en anden.
Han tog. Jeg er fuld match igen. Jeg er lige nær. Jeg kan godt bruge lidt. Nej. Åh, jeg blev laser. Oh my god, jeg blev laser. Ja, der kan jeg godt lige have en skar også. Bare lige skyde lidt igen. 500 der. Jeg prøver. Ja, jeg prøver at launche op. Jeg kommer med. Ikke laser mig, ikke laser mig, ikke laser mig, ikke laser mig, ikke laser mig. Nå, for. Åh, her. Det ser skuffet. Han launcher også. Launcher. Keep on. Ja, jeg er crash. Her også. Ja, nej, det måde ikke pop. Nej, jeg var i zonen. Oh my god, jeg kastede, men det måde ikke pop. Oh my god. Jeg mindste, fordi jeg flere rockets af det der, men altså. Så nu skal jeg dem ned i dem. Ja, de er over. Nice. Åh! Oh. Åh! Oh. Yeah! Absolutely! Oh, fucking finally. Jeg kan bedre lige pump. Jeg skal være ærlig, jeg blev glad for den der for tidlig. Ja, den er stadig god. Yeah, men den er ikke. Ja. Altså, det var også fordi den var i spillet på et tidspunkt, hvor folk ikke hyggede så meget. Og der var den god, for der kunne man bare hoppe ind, og så ja, var true. Det fedt, ikke? Ja, og det er, man skyder så hurtigt, så. Nu blokker folk sgu efter det første pumpskud. Yeah, og one-pumper en og sådan noget. Ja. Det er der også, som der slet ikke bygger de one-pumper en bare en alligevel. Og. Men vi gjorde det, Kim. Ja, det gjorde vi. Det er... Hun passer.